vil de ikke kunne, fordi Gladsaxe ligger jo altså med 3 guldmedaljer. Team Jim Greve med en enkelt forløbig, så deres anden kan de få i så fald. Men det vender vi tilbage til, når den afgørelse falder. Nu skal vi rette blikket mod pigerne. Team Jim Herlev, Team Jim Greve, Team Jim Djurs og Bolbro-gymnasterne er det, som er med i pigernes konkurrence her. Og vi starter med Team Jim Herlev. Og det er altså også en disciplin, hvor der har været meget, meget hård udskilling. De startede altså 112 mini-pigehold. Og nu har vi kogt feltet ned til de bedste 4. Så nyd det nu, venner. De laver en højde tete, hvor benene er helt op i lodret. Et moment, vi ser for første gang i dag. To og en halv pirouette. Sushinova til mavelanding. Det er mange af de samme momenter, vi kører med landsholdsgymnasterne, så de spiller på den store klinge her. Og det her, det er altså piger op til og med 13 års alderen. Og forlands etbens salto med sådan en japsetræk. Det har jeg heller ikke set et mini-pigehold køre. Vi havde et mini-pigehold, der skrev Danmarks historie der. En araber baglander med helskrue, som strak bagle med helskrue. Ej, det fik også lige tilskuerne op på stolene her. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er noget, vi ser op i senior herre-konkurrencerne. Så meget imponerende. At det er jo ikke bare 1 eller 2 gymnaster, det er jo hele holdet, der skal klare det her sværhedskrav, før det kan blive godkendt i konkurrencen. Så det er et kollektivt stort arbejde, der er blevet lavet her for alle pigerne til at kunne så svært et rytmisk moment. Så skal jeg da lige love for, at vi fik en fremragende start på minipigernes konkurrence. Team Jim Herlev, mine damer og herrer, med måske Danmarks historie i denne her rytmeserie. Det er også lige en stående baglander her. Og det er jo det, vi ser gang på gang til de her Team Jim-mesterskaber, at overlæggeren bare hæves hver evig eneste år. Ja, det er imponerende. Spændende at se, hvad dommerne giver dem for den præstation. Team Jim Greve. Skal vi se her på banen. Der er jo nogle klubber, der i løbet af de sidste en dobbelt baglander som holdomgang, som har været i gamet i rigtig mange år og bruger det samme musik, så det kan være sådan helt nostalgisk, når et hold går på gulvet, og man genkender deres musik, og det gør man, når Greve spiller det her stykke musik i hvert fald. Meget høj sværhed her fra pigerne fra Greve. Ja, Greve, som vi også så tidligere, med lidt alternativ musik her på banen med Askepot. Ja. Og det er temaet fra Pirates of the Caribbean, så jeg kan høre helt forkert, som vi er med her.
Jeg kan også se, at pigerne er meget koncentreret. Modsat nogle af de lidt yngre gymnaster, vi har set, så har de fuldstændig styr på, hvad de skal her selv. Trænerne står dernede, hvis der sker noget uforudset, så hjælper de dem på vej. Men ellers så har de fuldstændig styr på, hvad de skal. Hoftebøjet salto og en helskrue som afsluttende spring. Og en dobbeltskrue. Kom så en fuld start. Den strakte baglænder med helskrue på starten af banen. Jeg tror, det blev en gentagelse. Jeg tror, hun skulle lave en hoftebøjet dobbelt baglænder. Så hun lavede en lukket dobbelt baglænder igen. Jeg synes godt, man kan se på niveauet her, at de har været 112 hold inde i billedet til at komme med her til Winners Final. Det er virkelig talentfulde gymnaster her. Og så er det tredje og sidste tur for Team Jim Greve. Deres forlænsomgang ligger hårdt ud med en fuld start og en lukket salto. Nu en barani. Kommer ned og sætter af i den bløde måde. Det er lidt svært at lave det afsluttende spring, fordi så bliver afsættet sådan lidt suttet. Ellers, og igen en fuldkraft Rutte, som vi så et enkelt spring af tidligere på dagen. Så flot sværhed af pigerne fra Greve. Mens vi ser deres sidste spring i slow, så er de sidste karakterer fra den foregående konkurrence. Og nu skal vi altså have afgjort minidrengenes konkurrence. Vi har fået de sidste karakterer. To karakterer, den ene kommer her til Greve. Team Jim Greve, der i trampolinen får 14,7. Og vi skal altså lige sige, D er sværhed, E er udførsel og C er komposition i denne her karaktergivning. Så har vi Munkebjerg her. Nummer 3. 5,6. Og så har vi det betyder den samlede her, at du får ret. Yes. Tanja, Team Jim Aarhus, din lille dark horse til titlen. De vinder altså DM-guld for minidrenge 49,966. Men præcis som vi så det for mini-mix-holdene, er det altså en tæt afgørelse. Tæt i toppen her. Team Jim Greve får sølvet, og Munkebjerg løber med bronzen, og så er det Køge Bugt på en fjerdeplads. Men altså Team Jim Aarhus, der blev træer ved forbundsmesterskaberne. De rykker altså lige op på førstepladsen her ved DM. Så de leverede max, da de skulle. På det helt rigtige tidspunkt. Så stort tillykke til drengene fra Aarhus. Stort tillykke til Team Jim Aarhus. Der er lidt mikrofonudfordringer her i hallen, kan jeg høre. Så jeg tror lige, vi holder konkurrencen lidt på standby. Ja, så skal de holde hovedet koldt. Team Jim Djurs her. Nej, ikke den nemmeste optakt her for Team Jim Djurs for næverne, sådan lige at skulle stå og vente lidt her. Jeg tror, at der er en lyd, der kører ind over deres musik. Spørgsmålet er, om det driller pigerne, eller de kan abstrahere fra det. Det ser nu ud til, at det går rigtig fint. De holder hovedet imponerende koldt. Ja, det gør de. En flot omgang, halvanden score. Det er jo der lagt ud med. Det er 2 af instruktørerne fra Junior Mix-landsholdet, der har de piger her. Så de ved, hvad der skal til. Straks barane.
En hofte-out, den er godt nok flot. Og en strakt out. Meget, meget højt niveau fra Team Jim Djurs. Det er super flot af pigerne kapsler her. Der er stadig noget støjniveau herinde, der forvirrer konkurrencen lidt. Men, nej, det er ikke sikkert, at man kan fornemme det måske ude ved skærmene, men der er simpelthen en eller anden mærkelig lyd, der kommer ind over musikken. Men det tager de imponerende flot. Det var et hold, der er overrasket til forbundsmesterskaberne ved de pludselig at komme i Winners Final. Og det kan jeg da godt forstå, at der er de der fuldt brættet. De springer super pænt og meget sikkert. Og flot en Sugar Harbor, hvor kroppen næsten er helt strakt. Ja, vi kan også fornemme på gymnasterne, der er store omfavnelser. De ved godt, at det her det var rigtig, rigtig godt. Team Jim Djurs. Det kunne de ikke have gjort meget bedre. Og apropos overraskelser, altså, så er det vel også i de her mikro- og mini-rækker, at vi ser flest overraskelser, at det kan rykke sig mest fra år til år. Ja, altså der sker en rigtig stor udvikling i børneårene, hvor børnene er i den motoriske guldalder, og når man når sådan puberteten og sådan noget, så er udviklingen lidt langsommere. Så det er ikke så tit, at der lige popper et nyt talent op på 18 år. Det er som regel hernede i de små rækker, at der er nogle klubber, der lige pludselig skyder frem. Og det er rigtig dejligt, når der sker lidt forandring i toppen. Så mangler vi bare at se et enkelt hold i aktion i mini-pige-konkurrencen. Og det er en rytmisk serie, vi skal have fra Bolbro-gymnasterne, som var bedst og vandt forbundsmesterskaberne. Og det var især netop deres rytmiske serie, hvor de scorede en tårnhøj karakter 21,766. Der er noget at leve op til for Bolbro minipigerne. Det er virkelig deres paradedisciplin. Det er meget dygtige piger her. Så det glæder mig meget til at se. Men der er et lille ophold, og det kan være, det er fordi, vi simpelthen lige skal have styr på teknikken her i Ceres Arena, inden at de skal i gang med den rytmiske serie, for det er klart, i en rytmisk serie vil det være til endnu større gene, hvis der lige pludselig kommer sådan nogle larmende lyde ind over. Ja, der er jo sådan nogle betoninger i musikken i en stor del af det, som gymnasterne lytter til, så de rammer de momenter og øvelser, de skal lave på de rigtige tidspunkter. Så vi kører videre med konkurrencen. Bolbro må gerne gøre sig klar. Nå, vi får simpelthen lige at vide her i hallen, at man simpelthen ikke kan finde ud af, hvad det er, der er galt med teknikken. Så nu skal Bolbro-pigerne simpelthen bare i gang, og så krydser vi fingre for, at... Ja, og er det til så stor gene, så vil konkurrencen højst sandsynligt blive stoppet af overdommerne, så får de lov til at lave det op. Hvis man vurderer, at det generer gymnasterne. Det skal jo ikke være dårligt for dem, fordi teknikken ikke helt fungerer. Og mens vi lige venter på at få Bolbro i gang, ja, så lad mig lige vende tilbage til resultatet fra Team Jim Aarhus-drengene tidligere, som jo altså forbedrede kraftigt for forbundsmesterskaberne. Der fik de 43,249. Her fik de 49,966, så det var altså også en kraftig forbedring fra Team Jim Aarhus. Her er favoritterne hos minipigerne. Bolbro for første gang på gulvet. Det er jo så en høj katete, når den er allerbedst her i 90 grader. Og vi har altså lyden stadigvæk herinde i hallen. Men de fortsætter ufortrødent. De gør bare, hvad de har fået besked på, og så er det et samspil mellem træner og overdommer at vurdere, om man skal stoppe serien. Hvis træneren vurderer, at det kører godt, og den ikke skal stoppes, så lader de dem simpelthen bare fortsætte. Det kan nogle gange være mere forvirrende og frustrerende, hvis man skal afbryde noget, som er godt i gang. Det kører jo rigtig godt, kan man se her. En 2,5 pirouette. Nu kan man se, hvordan man sådan produktet, jo ældre gymnasterne bliver, jo dygtigere de bliver, så bliver det et meget færdigt produkt at se på. Meget synkront og stilrent. Flotte rapper baglænder, de lander også næsten helt samtidig. Så
Se, de har arbejdet lidt med udtryk. Vandret. Hatten af for den her præstation fra Bolbro-gymnasterne. På trods af lidt forstyrrende elementer fra lydanlægget, så holder de hovedet koldt. Se her i slow motion, hvordan de sidder kun på deres arme. Det er en klasse for sig, det her. Ja. Meget, meget flot rytmisk sekvens. Det er vel det bedste rytmiske gymnastik, vi har set i dag. Ja, det synes jeg. Super flot åbning fra forbundsmestrene fra Bolbro. Og nu skal vi for anden gang så se Team Jim Herlev i konkurrencen. Som er overrasket med ret høj sværhed også i deres rytmeserie. Så lad os se, hvad der sker her. De ligger også hårdt ud. En hoftebøjet salto efterfulgt af en flik helskrue. Ja, meget veludført omgang. Dobbeltskrue. De kører også dobbelt baglander. Så er det med at komme afsted. Ja, der bliver givet der er tæt trafik. Der er tæt trafik. Der bliver givet et tillæg for piger, hvis man kan køre dobbeltroterende spring på banen. Så det giver en lille ekstra bonus i karakteren bogen. Der var dog en del fald i omgangen, så det er jo nogle gange en vurdering om det kan betale. Så I kan se, at hun har for eksempel hænderne i landingen, så det koster jo så et fradrag. Så det er jo sådan hele tiden opvarmning om, hvor svært skal man springe. Så gymnastens udførsel er afpasset med det niveau, man lægger for dagen. Men fint, at man belønner nogen, der i hvert fald prøver at træne, så man ikke bare kører sikkert hele vejen igennem. Ja, der er nogle ting, man gerne vil fremme, ikke? Og så det er dejligt at se, at de tager den udfordring op. Forlandsspring, hoftekraft på Arne. Og en enkelt fuldstart. Der kommer 2. Og en fuldkraft Brody. Og efter en lidt tjek i anden omgang, så får de altså virkelig hævet niveauet her i tredje omgang. Det gør de. Det var en rigtig veludført tredje omgang. Ja, stærkt der. Og vi er klar med næste hold. Holdet skal springe... Hold hovedet koldt. Holdet er fra Team Jim Herlev. Instruktører går over, og jeg kan se, at gymnasterne er også klar. Værsgo. Team Jim Greve er klar. Og de tager altså et solidt tilløb, skal jeg hilse at sige her. Ja, det gør de. De starter også ud med dobbeltroterende spring. Double out. Flot højt spring her. Snakkede om før, at nogle af drengene holdt fast i benene, når de skruer. Jeg kan se, at de her piger, de slipper benene i deres outbevægelse. De har læst på lektion. De har læst lidt mere på lektion, end drengene havde. Nej, de tager altså også et tilløb, der nærmest starter nede i Tivoli Friheden. Ja, de har 25 meter at løbe på, så det er det maksimale. Du kan se, der er sådan en lille blå klods nede i enden.
Og den må man ikke overskride sådan bagud. Og får også max power på her. Der så vi en ren dobbeltsalto. En af de spring, der er lidt sværere at lande. Men ellers nogle flotte hofte out her fra de næste 4. Meget stilrene højespring. Se, det er helt strakte ben og en flot en strak full half. Det er højt niveau, vi får her i mini-pige-konkurrencen. Ja, det er det. Det var også et stort spring fra pigerne, der laver hofte out, og hun laver jo en dobbelt straks salto med halvanden skrue. En hel skrue her i den første, og så en halv skrue i den sidste salto. Spændende at se, hvad de skal lave hen over Pegasus. Man kan jo også springe forlands, det har vi ikke set endnu. Det kan godt være, at der kunne være et par enkelte piger, der byder sig på der. Lad os se her sidste tur for Team Jim Greve. Starter ud med en super hard og en flot redning. Hun var lige ved at vælte. En hoftebøjet super hard. Ja, hun laver en strakt overslag af. Et overslag, ligesom vi har set nede i det mindre rækker, og så sætter hun en straks salto på med en halv skrue i landing. Det er noget tilskuerne kan lide her i år. Ja, det er også et spring, som kræver en god fysik. Men nu ser vi, at de leverer på vanvittigt højt niveau her, de her mini-piger. Altså, hvor er det, at de udvikler sig mest, de her pigegymnaster, når de når op på seniorniveau, sammenlignet for eksempel med pigeniveau? Altså sådan på sværheden. Altså, de bliver jo noget mere yndige i den rytmiske disciplin. Lige nu er det sådan lidt stift, den gymnastik, de laver. Lidt bevægelse på bevægelse. Hvor man vokser sig lidt til at kunne sætte bevægelsen sammen på en mere yndefuld og sådan kraftfuld måde. Både som piger og drenge, faktisk. Og i springdisciplinerne, jamen, der øger de jo sværheden af de spring, de laver. På et tidspunkt, så begynder det jo at gå lidt langsommere. Det er jo i børneårene, man lærer de fleste færdigheder, men jeg synes, der er bestemt godt, vi kan se en udvikling helt frem til de seniorgymnaster, vi har på landshold. De lærer også nye spring, så de går ikke helt i stå. Man lærer hele livet. Det gør man. Også i Team Jim, heldigvis. Også i Team Jim. Så er det Djurs, der skal vise der. Det er en ret spændende serie, den har jeg faktisk godt set før. De har arbejdet rigtig meget med udtryk, har jeg lagt mærke til. Du har tidligere kommenteret på, rigtig mange af gymnasterne smiler meget. Og serien her er lidt dyster af den musikalske karakter. Og det udtryk, synes jeg faktisk, pigerne holder. Så jeg tror, de har fået at vide, hvornår de må smile, og hvornår de ikke må. Så må der smile, skal jeg love for. Der var lige en åben mund der. Det er ikke noget, vi har gjort det så meget i Danmark, men det er meget brugt på Island og Sverige og sådan noget, at de har mange sådan ansigtseffekter med pigerne, damerne, når de laver serie. Ja, simpelthen ændrer dem undervejs. Ja, og det kan jeg mærke, det begynder langsomt at blive implementeret i pigegymnastikken i Danmark. Et rigtig gennemarbejdet produkt, kan man se her fra Djurs. Dobbelt pirouette. Flot araber baglander. Kan man faktisk meget tydeligt se på deres udtryk, at sådan et vrede, gale i det. Det passer meget godt med den her meget dystre musik.
Det hedder sig jo faktisk i reglementet, at øvelser skal passe til musikken. Men der er tit ting som øvelser med kroppen, men her har de faktisk formået også at få deres ansigt med. Det er meget flot for unge piger. Ja, det kan godt være, at Team Jim Djurs, de skiftede ansigtsudtryk undervejs. Jeg kunne bare sidde og smile hele vejen. Flot præstation. Så her den høje katete i slow motion. Halv vending, split ned til mavelanding. Her er den forlæns salto, hvor man lander på armene og stikker først det ene ben, og derefter det næste ben i gulvet. Hvor dommerne har meldt klar. Det kan jeg se, det er både piger og instruktører. Og så skal vi for anden gang se Bolbro, som altså lagde fra land med denne her fornemme rytmeserie, de nu skal forsøge at følge op på banen. De starter ud med flikstrakt som holdomgang. Meget pænt, veludført spring. Ikke af helt så høj sværhed som nogle af de andre holdomgange, vi har set på pigerne. Det er jo et taktisk spil, sådan en konkurrence her. Så ja, man gør sig vel også som træner nogle overvejelser over, det hvad kan de andre hold finde på at stille op med? For det er jo heller ikke noget at sidde og tænke, vi skulle lige have skruet lidt ekstra op for sværhed, måske. Nej. Man gør sig rigtig mange taktiske overvejelser som træner. Og hvornår er deadline for ligesom at aflevere? Jamen det er, jeg tror faktisk, det er lavet om til, at det er aftenen før kl. 18. Tidligere har det været et par timer før, men du kan altid korrigere i det alligevel. Musikken skal vist være indleveret dagen før. Så kørte i en forlæns omgang her. Der var nogle hoftekraftbarani og en fuldkraftbarani. Ja, vi må sige udførelsen meget, meget sikker her fra Bolbro-pigerne. Ja, det er det meget stilrent. Men det vil sige, at man kan godt sidde sådan og skele lidt til nogle af de andre hold undervejs i konkurrencen. Og så justere lidt til, ja, hvis der er brug det for kan man godt, men det er simpelthen for stor en... altså, det gør man ikke. Man kører sit eget program, men man kan gøre det i perioden op til konkurrencen og prøve nogle forskellige ting af. Man har jo højst sandsynligt lagt en skabelon ved sæsonstart, men den kan godt nå at blive korrigeret. Der kan også være nogle piger, der bliver skadet, som gør, at man er nødt til at korrigere i nogle omgange. Men jeg tror ikke, folk laver om på selve dagen. Så en flik dobbeltskrue og en fuld flik dobbeltskrue. Det var et ret svært spring. Der er vi på vej ud af banen. Ja, hun fik gennemført sit spring, men... imponerende nok i sig selv. Men det var vel sådan set også kun en enkelt ud af 18 spring, som ikke ellers var det. Ja, vi kan godt se, at hun kommer skævt ud af sin første helskrue. Ja, og lander den jo faktisk i første omgang pænt, så får hun bare lige overbalance, så det er sådan set... jeg kan se, at hun går forbi mig her nu her. Hun ser ud, som om hun har det fint. Ja, der er heldigvis ikke nogen, der halter fra Bolbro-pigerne. Og de får altså nu en flot karakter for deres rytmeserie, Bolbro-pigerne. Vi netop så 22,616. Det er altså yderligere forbedring på næsten 1 point for deres i forvejen tårnhøje karakter for forbundsmesterskaberne. Så de har lagt sig godt til i konkurrencen her. For sidste gang, Team Jim Herlev i aktion. Det var synd. Hun starter ud med en dobbelt out-omgang. Ja, det blev desværre en lidt usikker omgang.
med et par fejl. Og det bemærker dommerne jo ret hurtigt. Så, men bestemt også et par rigtig flotte spring imellem her. Lægger ud med en halvanden skrue og en dobbeltskrue. Og så kommer de sidste her, altså med lidt ekstra tilløb. Ja, de skal nok køre hofte out. Ja, der var i hvert fald den første. Hun mistede et skridt. Det var flot. Og en strakt out til sidst. Nu ser vi det jo lidt fra den vinkel. Dommerne ser det lidt lettere, når man ser det fra siden af. Så man tydeligt kan tjekke, om de positioner, de ligger i, er korrekte, om de strækker deres ben og sådan noget. Sidste tur her for Team Jim Herlev i konkurrencen. Det ligger ud med en lukket Sugahara. Hoftebøjet Sugahara. Hun er så glad ud. Og en strakt sådan. En udmærket omgang her til sidst af pigerne fra Herlev. Og mens de lister ud, så er holdet der stille og roligt lister ind. Ja, som der er en, der skriver her, gennemløb i holdomgang, den er dyr. Yeah. I sådan en her. Det var den allerførste pige, vi så, der simpelthen ikke fik lavet sit spring. Ja, det koster lidt dyrt ved dommerne, fordi at, der skal være 6 gymnaster, der udfører den første omgang. Det skal der i det hele taget. Men ja, det er lidt ekstra dyrt i holdomgangen. Hvor de skal være identiske, ja. De spring, der udføres. Nu skal vi se en rytmesekvens fra Greve, som bestemt plejer at levere et rigtig flot produkt her. Også den helt høje katete med. Og det kan jo godt være nogle gymnaster, som ikke får benene helt op i lodret i momenterne, og så er det jo op til dommerne at vurdere, om de synes, benene er højt nok oppe til, at de godkender sværheden. Ellers så nedskriver de sværheden til det moment, der ligger lige under. Dejlig rolig start her fra Grevepigerne. En flot hoftebøjet baglands salto, efterfulgt af en Sushinova til mavelanding. Kraftmoment som en kombination. Vandret med samlede ben til vandret med spredte ben. Team Jim Greve og deres rytmiske serie, og apropos, så kan vi jo lige tage et spørgsmål igen her fra DR.dk. Der er I selvfølgelig stadigvæk velkomne til at stille spørgsmål lidt til vores eksperter. Hvad er den højeste rytmekarakter, der er lavet af et dansk hold? Faktisk lige før, at jeg vil våge at påstå, at det er miniholdet fra Bolbro, men der må være der svar skyldig. Det ville jo ligge til højrebenet at sige, at det var et senior herrehold.
Men de er faktisk så overlegne, de piger her, at jeg kan komme lidt i tvivl. Ja. Men det er jo det hver gang. Hvad niveau ligger vi på? Så, ja, så er vi oppe på et par 20. Ikke? Ja. Reglementet blev lavet om for nogle år tilbage, så derfor er rytmekaraktererne generelt noget højere end springkaraktererne hernede i de små rækker. Så det vil sige, de 22,616, vi fik til Bolbro-pigerne i konkurrencen her, det er altså oppe i den høje skala. Jeg kan da i hvert fald lige prøve at tjekke, hvad de fik tidligere. Men jeg tror, vi nærmer os. Det er sådan, at de bedømmelser, der bliver foretaget på henholdsvis fiberbane og på trampetten, jamen de bliver foretaget af 6 dommere, hvoraf de 4 dommere, de sidder og bedømmer selve udførelsen af det, der bliver lavet. Og her har vi altså de foreløbige karakterer, og vær lige opmærksom på, at Bolbro-gymnasterne altså kun har fået en enkelt karakter, og det er altså derfor, de halter noget efter. Men Djurs og Team Jim Herlev ganske tæt i deres foreløbige 2 karakterer. Altså, jeg kunne i hvert fald se på Julie, rytmetræneren for Bolbro, at hun så meget glad ud. Så det kan jo godt være, at vi er deroppe, hvor det er en virkelig sjov karakter. Lige nu venter vi på at få Team Jim Djurs, som jo altså har fået en god start med 37,116. Ja, hvis point. Man kigger på deres rytmekarakter, det var dem med udtryk. De er også får en meget, meget flot rytmekarakter. Så der er tæt kamp om medaljerne her i pigerækken. Sådan skal det være. 112 hold var det altså. Lad mig lige gentage det. 112 hold med i konkurrencen her. Det er dommerne, vi sidder og venter på, kan jeg se. De har et flag, et rødt og et grønt flag, og de skal vise det grønne flag, før at man må gå i gang med disciplinen. Og det sker nu her. Ja, de skulle lige være helt klar dernede. Ja. De skulle lige votere den tidligere øvelse måske på banen. Men nu er der altså givet grønt lys. Så hold på hat og briller, for her kommer Team Jim Djurs. Skal vi se, de ligger ud med en flik helskrue. Flotte helskruer her fra pigerne for Djurs. Og en meget kraftfuld gymnast her til sidst. Se rytmedommerpanelet, der sidder hævet langt op over gulvet, så de kan overskue formationerne og sådan noget. Ja, det er dommerpanelet her, der det er bedømmer rytmedommerpanelet, ja. Springer de i forlæns, hoftekraft, salto. Barani. Kom der en fuld start. Ja, en fuldkraft Brody. Ja, de sidder meget sikkert. Det gør de. Springer flot. Der er også klapsalver fra instruktøren her. Mangler de bare en enkelt omgang. Ofte flik strakt med helskrue. Kommer lidt tæt på. Hun fik det reddet. Og der var også en, der lige var ude. Ja, han havde meget kraft på, så det gik. Det må man faktisk godt, men det er ikke så hensigtsmæssigt. Fordi, der var en hold da op. Det var super flot finale her. Ja, på sidste spring. Også fordi, læg mærke til hendes, hun har en helskrue på i starten dernede. Så det er meget høj sværhed for en minipige. Stærkt gået. Team Jim Djurs. Og så kan jeg se, at Andreas skriver ind på DR.dk, at han
i hvert fald kan huske, at Gellerup Sønder sidste år havde på et tidspunkt ved netop Winners Final en rytmekarakter på 23,666. Sådan. Så det kan måske være, at det er noget af det højeste. Vi må være jeres svar skyldige, hvad præcis rekorden er. Jeg ved ikke, om det bliver gjort op nogen steder, men... Det skal der nok være nogen, der laver noget statistik på, tror jeg. Jeg ser, om ikke Gellerup Sønder, de giver den skud mere i aften for den karakter. Her skal vi have rundet minipigernes konkurrence af, og det er altså med Bolbro-gymnasterne. De ligger ud med en holdomgang i 1,5 score. Flot høj spring her til sidst. Der er faktisk flere af de her unge piger, vi ser i minikonkurrencerne, som er repræsenteret på vores juniorlandshold. Så det vidner også lidt om det høje niveau, vi ser allerede nede i minirækkerne. Hvis man er sidste års mini, altså bliver 13 år i år, så kan man godt være med til EM i Slovenien næste år som junior. Og en double out. Og hofte out. Oj, hun var lille. Hun fik et dårligt tilløb. Ganske udmærket. Fint sidste spring. Og så mangler vi altså bare 6 spring i minipigernes Danmarksmesterskab, efter vi startede 112 hold. Så skal vi nu have den endelige afgørelse. Vi kan se, at pigerne står og afmærker deres tilløb med fødderne, så går de ind på deres plads, når første gymnast er løbet. Så de står med korrekt afstand til trampolinen. Det siger lidt om, hvor koordineret det hele er. Ja, det er meget koordineret. Pigerne starter ud med Sugahara, 2 lukkede, der kom en hoftebøjet. Og 1 eller 2 strakte saltoer til sidst. Ja, knyttede næver hos instruktørerne fra Bolbro. Var det mod Danmarksmesterskabet, der var hjemme der? Ja, det får vi en afgørelse på, men jeg synes, de har fået hård konkurrence. Det har de.